Kan I nævne de 3 personer, som treenigheden består af? Treenigheden, er det ikke... det er det, der de siger ved... det der ramse der. Ej, det ved man godt. Ja, jeg ved det ikke. Det er ikke noget med Jesus, Gud og hellige tre konger. Og Helligånden. Helligånden. Er det ikke sådan? Det jo, det lød meget godt. Ja. Helligånden stod jeg i hvert fald. Det var en af dem, ikke? Jo. Jeg kan ikke de andre. Det er Helligånden, og så... En hellig almindelig kirke, de hellige samfund. Det er vel Helligånden, Gud og Jesus måske? Ja, det kan godt være. Er det det? Yes. Nej. Treenigheden. Er det ikke Gud og Helligånden og hvad er det sidste? Jesus. Ham på Maria. Det var 4. Duen. Duen. Ja. Mhm. Ja. Svanen. Svanen. Og du... Storken. Storken. Stern. Okay. Stern. Det var tæt på, ikke? Lidt. Hvad? Tæt på. Du må ikke svare. Nej. Ja. Undskyld, skal slappe med. Ja. Ikke slå mig. Det er fader søn. Nej. Det er Helligånden. Mhm. Er det ikke? Er det ikke det? Far, søn og Helligånden. Jo. Ej, jeg ved ikke, det tror jeg. Faderen, sønnen og Helligånden. Ja. Treenigheden. Hvad de hedder? Balthasar, Jonas og ja, hvad hedder den sidste? Jonas, Balthasar og... Jeg kan ikke huske den sidste. De hellige tre konger der. Okay. Som træder ind i himmelen? Ja. 3 personer som træder ind i himmelen? Ja. Jesus? Skjønte ikke spørsmålet. Hvor er 3 personer som har havnet i himmelen? 3 personer, som er én. Som er én? Det er det normalt, det man siger. Så man siger treenigheden, det er 3 personer, som er én. Aha. 3 personer som er én. Jeg håper å si Judas, ja. Var ikke han litt sånn skummel, han? Ja. Jeg vet ikke. Nej, jeg vet ikke. Jeg har ikke peiling. Okay. Det der Helligånden og... Ej, det er pinligt nu. Jeg ved det godt. Er det bare Jesus og Gud? Ja.